Det er styresystemet i din smartphone, der har tjek på, hvad den kan. Det er hjernen, der kontrollerer, hvad der kommer ud i den anden ende. Hvad kan lade sig gøre, og hvad er umuligt på din mobil? Det er ligesom forskellen på styresystemerne hos Microsoft og Apple. De styrer det hele, uden man helt ved hvordan. Og det er måske heller ikke det allermest ophidsende, men alligevel ikke så dumt at vide, hvis du har specielle ønsker til, hvad din smartphone skal kunne. Det er meget rart at vide bare lidt om, hvad der styrer den, inden du beslutter dig. Og er du i tvivl, spørger du bare en af vores medarbejdere i 3-butikken. Du kan også finde information og hjælp på 3.dk. Der findes i dag forskellige styresystemer til forskellige smartphones. Men et af de mest populære, ja faktisk det mest solgte i verden, er Android, der er udviklet af Google. Android er en såkaldt åben platform, der samtidig giver dig en række fordele i forhold til, hvad Google ellers tilbyder af programmer og tjenester. Man kalder det en Android-telefon, men faktisk er det en smartphone med et Android-styresystem. Du kan få meget mere at vide, hvis du klikker på den video, hvor jeg fortæller om Android og alle de fordele, der følger med den. Her får du en detaljeret beskrivelse af, hvad du får, hvis du køber en af de mange smartphones med Android. Og jeg garanterer dig for, at der er mange spændende ting, så på gensyn i videoen Android med masser af fordele.